Pia, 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 ey, warum? Ja, er vågen, siger Lotte. Ja, siger Lone, jeg er vågen. Ja, det er jeg også. Jeg er vågen. Det er jeg også, siger Lene. Ja, jeg siger også Ida. Er du vågen, Melanie? Ja, jeg er vågen. Hvad med dig, Helene? Helene, er du vågen, Helene? Ja, det er jeg. Godt. I skal huske i dag at tage hesten ud på farlig dag. Ej, gider jeg da ikke. Jo, Lone, det skal du. Nej, jeg vil ej. Lone, i gang nu. Nej, bare. Jo, Lone, nu har du efter. Nej, jeg vil ej. Hør efter, Lone, nu. Nej. Ah. Ida, kan du gøre det? Ja, jeg vil gerne have med det gode folk. Det skal du også. Nej, jeg vil ej. Jo, kom nu. Okay. Lena, kan du gøre det? Tag Frederik ud på folk. Ja, det vil jeg nu gerne. Fedt. Jeg skal have Rok ud på folk. Ikke? Jo, gør det. Men Lene. Jo, det skal jeg nok. Men Lene, du skal tage Claus og Felix ud. Ja, det vil jeg gerne. Det vil jeg da gerne lave. Det vil jeg da gerne. Hvad skal du lave for? Jeg skal komme ud med min grev. Altså, det gør du jo altid, skat. Nej, mor, det gør jeg ikke altid. Det er dig. Oh. Hvad har du da for øje på? Oh. Bip, bip, bip. Åh, der må spille op, der. Hvad det tror jeg? Hey. Ah, hvad er der, killinger? Katte, hvad er der, skal I have mad nu? I får noget mand. Mælk, mine her. Far, skal vi ikke sætte os ind og spise? Hallo, skal vi ind og spise? Ja, vi skal ind og spise. Har du handlet Lasse og Leif og Kasper? Nej, ikke endnu. Jeg skal hente Katrine og Anna og Jane. Hvad? Skal du have en dam? Ja, det skal jeg da her på vores flotte hus. Se. Jeg lever vores fine gård, hvor flot den er. Ja, den ser vildt flot ud, ikke? Ja, jo da. Den er flot, ikke op her? Ja, selvfølgelig. Ja. Hvad siger du? Hvordan er det ikke snart blomsterne visner, mor? Det er jo snart vinter. Er det snart vinter? Ja, det er snart vinter. Og det har jeg nu ikke vidst. Jamen, det vidste jeg skam ikke, at det snart var vinter. Stop nu. Ja, det siger jeg altså. Stop nu, dyr. I skaffer jer ordentligt. Ja. Ja, jeg er fedt og ordentligt, dyr. Ja, også mig. Ja, det siger jeg også. I skal ikke være så vilde.